What's going on? Nå, men det grund, ja, det gør rent faktisk ikke noget. I kommer ikke til at se noget. Det går en bybund, ja. Jeg er ikke med til kamera med. Forvent lige lidt, jeg filmer. Ja. Far, jeg filmer! Og ja, jeg skal se jer gå nu. Altså, hold så, han kom ikke herhen. Nå, men ja, jeg tror bare, jeg kommer tilbage, når jeg kommer hjem. Ja, jeg kommer tilbage, når jeg kommer hjem. Nå, men jeg skal gå her om 10 minutter. Ja, det eneste, jeg har indtil videre på min YouTube-liste, det er mandag læs med Luca. Det nye serie, der snart skal komme. Og så med en god fodboldkort. Det tog det. Og så en Jabudak. Nå, men ja. Jeg tror, linken er beskrevet sådan til den. Nej, der kommer ikke nogen link sådan. Nå, okay. Vi har sådan noget her igen. Nå. Jeg har lige set en masse livestreams. Kasper, han livestreamer inde på Twitch lige nu. Jeg kan lige finde, hvad han hedder. Han hedder, hvor er han? Der. Han hedder Kasper Loop. Han hedder KJASPERLOOP. Hvis I vil finde ham inde på Twitch, og ja, og se hans se det live, så ja, gå ind og se ham på Twitch. Og kl. 19, der træerne, der er de også live på Twitch. Der må I også meget godt gå ind og se ham. Så vil de nemlig være rigtig søde også herfra. Og de hedder TRIERGAMING. Hvis I vil gå ind og finde dem der. Så jeg håber, I går ind og finder dem og sådan noget. Jeg vil lige have sådan. Jeg ikke kan se det den tid, jeg har haft min kanal. Det er det. Jeg har ikke set dem her. Nej, man må gerne smide et like, så en kommentar, og gå ind på den der video, hvor jeg siger, jeg tror, den hedder S og D, tror jeg, den hedder. For Sanja Podek og den danske vikingbånd, der er noget med dem at gøre. Så ja, vi ses her alle for What's up, gutter? Det her, det er rent faktisk næste dag, men ja, det går vel nok. Brøndby, vi vandt 1-0 mod Hobro. Første sejr længe. Jeg skal lige til at filme noget af Gary Hogan. Det vil Dan Møller rigtig godt have, så ja, det skal jeg. Ja. Jeg skal lige. Ja, jeg skal til at finde noget Gary nu. Og det var Markus godt have, men det kommer an på, hvor mange likes der kommer. På den, hvis der omkring kommer 20 likes eller noget. Og hvis der kommer 5 likes, så kommer der en serie, okay? Vi ses. Håber I har en god dag, og hej. What's going on? Nå, men det grund, ja, det gør rent faktisk ikke noget. I kommer ikke til at se noget. Det går en bybund, ja. Jeg er ikke med til kamera med. Forvent lige lidt, jeg filmer.
Ja. Far, jeg filmer! Og ja, jeg skal se jer gå nu. Altså, sammen. Hold han kom ikke herhen. Nå, men ja, jeg tror bare, jeg kommer tilbage, når jeg kommer hjem. Ja, jeg kommer tilbage, når jeg kommer hjem. Nå, men jeg skal gå her om 10 minutter. Ja, det eneste, jeg har indtil videre på min YouTube-liste, det er mandag læs med Luca. Det nye serie, der snart skal komme. Og så med en god fodboldkort. Det tog det. Og så en Burek. Nå, men ja. Jeg tror, linken er beskrevet til den. Nej, der kommer ikke nogen links nu. Nå, okay. Vi har sådan noget her igen. Nå. Jeg har lige set en masse livestreams. Kasper, han livestreamer inde på Twitch lige nu. Jeg kan lige finde, hvad han hedder. Han hedder, hvor er han? Der. Han hedder Kasper Loop. Han hedder KJASPERLOOP. Hvis I vil finde ham inde på Twitch, og ja, og se hans med og se det live, så ja, gå ind og se ham på Twitch. Og kl. 19, der træerne, der er de også live på Twitch. Der må I også meget godt gå ind og se ham. Så vil de nemlig være rigtig søde også herfra. Og de hedder TRIERGAMING. Hvis I vil gå ind og finde dem der. Så jeg håber, I går ind og finder dem og sådan noget. Jeg vil lige have dem. Jeg ikke kan se det den tid, jeg har haft med kanal. Det er det. Jeg har ikke set dem her. Nej, man må gerne smide et like, skrive en kommentar og gå ind på den der video, hvor jeg siger, jeg tror, den hedder S og D, tror jeg, den hedder. For Sanja Podek og den danske vikingbånd, der er noget med dem at gøre. Så ja, vi ses her alle. Så